Hej og velkommen til. I dag skal vi simpelthen spille noget creative, fordi det er ret lang tid siden, jeg har gjort det. Og der er ikke lige noget at lave lige nu her. Og lad vente på, at jeg kommer level 100. Det bliver nok inden for de næste par dage. Det glæder jeg mig til. Men vi skal i hvert fald spille noget creative. Og hvilken map det præcis bliver, det vigtigt. Det må jeg lige finde ud af. Jeg skal lige under og kigge efter nogle koder, hvad der ser spændende ud. Og så finder vi håbentlig noget. Inden vi går i gang, vil jeg gerne lige sige mange tak, fordi her de sidste par dage, der jeg har... Altså, jeg har fået mange flere visninger, end jeg plejer. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Men i hvert fald jer, der har set min video, tusind tak, det sætter jeg kæmpe stor pris på. Og så vil jeg også lige sige, at hvis I allerede er subscribet og ser med, så må jeg også meget gerne det. Og eventuelt følg mig på Instagram, hvis I har lyst til at se mig, der poster billeder af alt muligt random. Ja, det er meget random, men hun synes det er hyggeligt, så link er ned i beskrivelsen til det. Og hvis I ikke gider finde linket, så hedder jeg Kønne96. Så kan I finde mig derinde. Men lad os komme i gang. Jeg har simpelthen fundet sådan et Deathrun G-Rock. Geography. Ja, sådan hedder det. Defron. Så det er noget med et andet Defron, og så skal man også... det er bare solgt det der. What the fuck? Nå, og så skal man svare rigtigt på nogle spørgsmål også. Og jeg plejer at være rigtig god til geografi. Altså noget med lande og hovedsteder og flag og... Også former på landen og sådan noget. Sådan noget med landen generelt er god til. Sådan noget med bjerge og søer og sådan ting, man også har i geografi. Det har jeg ikke særlig meget at styr på. Men ja, lad os lige prøve at se her. Åh, det blev fancy lige pludselig. Kan jeg bare ind eller hvad? Okay, i det front, der skal vi svare på nogle geografiske spørgsmål, siger jeg bare. Jeg kan ikke finde ud af det. Ja. Og hvis du svarer det rigtige spørgsmål, så er der det front level bagefter. Er det ikke skæv den tekst her. Så den tiller lidt den vej. Ja. Okay. If you choose the wrong answer, you get 10 points, and then you can see what grade you would get. Okay. Jeg skal ikke bruge den kode. Der er en box, den vil jeg gerne have. Skal jeg... Er det bare en def? Er det fordi, jeg skal... Kan jeg... Nej, så skal jeg... Sådan her, og stop hiding, og så kan jeg komme herop. Yeesh. Og den der. Okay, hvilket land er det? Og det ved jeg godt, men ved I det? I kan jo gætte lidt med nede i kommentaren, eller bare sådan, jeg kan jo ikke skrive, hvad I gætte, bare gætte det med, og så skrive, hvor mange I fik forkert, eller mange I fik rigtigt, eller sådan ting. Men det der, det ved jeg godt, det er Frankrig. Det er her, så vi skal klare... Hop med en impulsgranat. Det er godt, jeg ved, at det går fint altså det her. Sådan der. Okay, det er ikke, vi er ikke færdige nu. Okay. Okay. Kan man B-hoppe den der måske? Det går man kan det. Og den der. B-hopper den. Okay, det går ikke så godt. I can do this. Ja, yeah, okay. B-hop. Det går lidt bedre bare at tage den sådan en af gangen. Det er bare mig, der er doven der. Nu går jeg sådan i hvert fald. Nej. Det var også dårligt. Jeg tænkte, jeg ville i hvert fald lige B op de to første, og så skulle jeg ikke hoppe så mange gange på den næste. Nu går jeg sådan her. Op og hop. Ja. Yeah. Og så... Skal jeg huske at hoppe. Det er en god idé. Rigtig god idé, faktisk. Det synes jeg. Ja. Yeah. Ja, yeah, se selv. Press W. Yeet. Og yeet. Okay. Åh, okay. Det er første kanadisk flag. Hvad er hovedstaden i Canada? Det. Wait, nu er den her faktisk i tvivl om. Det er ikke Montreal. Montreal. Det er Toronto, er det ikke? Det er Ottawa. Jeg tror faktisk, Toronto er den største by, men jeg er ret sikker på, at Ottawa er det ikke hovedstaden. Jo, det var det. Skide godt. Skide godt. Okay, så er der speed. Okay, det er jeg ikke så god til. Åh, for... Ikke bande. Det må man ikke. What? Dash. Okay. Okay, det er ikke nogen nem deathrun heller. Altså...
Jeg skal huske at hoppe. Hvordan er meningen, man skal klare den? Det forstår jeg ikke. Eller... Ja, skide godt. Hvad skal man der? Det kan jeg simpelthen ikke regne ud. Men her... Nå! Okay. Der. Og... Skal man så... Man skal nok tage det i en. Og jeet. Og nå, okay. Skal jeg ramme dækket også? Og den der. Ja, der. Ja, og for... Så skal jeg så baite. Fordi det er okay. Og her. Thank you. Sådan der. Det ville selvfølgelig ikke være det for dem, hvis det ikke skulle ske et eller andet dumt. Så det var der. Det er skide godt. Og vi kan hoppe. Er jeg færdig nu? Ja, yeah, okay. Hvad er det største? Det kommer jo an på, om det er med befolkningstal, eller befolkningstæthed, eller areal. Jeg går ud fra, det med areal, så det må være Rouge-Land. Neolevels. Men jeg har ret. Så indtil videre, der er 3 for 3. Jeg har 0 point. Det betyder, at jeg ikke har nogen fejl. Men så bare blive ved med det her. On. Impulsen. What? Shit. Okay, det vidste ikke, at der var en ting. Nå, okay. Der er heldigvis et level skip, har han sat på. Det kan jeg godt lide. Men den har jeg ikke tænkt mig at bruge endnu. Jeg vil i hvert fald bruge lidt tid. Lige til at se, om jeg godt kan få det klaret. Og så må jeg altid skip, hvis det går helt galt. Ah, okay, altså, det kan man godt. Så er der der, og så den anden side. Wait, skal man over den her? Nå, der skal man Neo også, okay. What? Okay. Det er, hvordan jeg gør det her. Siger jeg, og okay, når jeg har klaret det en gang mere, så ved jeg, så kan jeg det. Så kan det godt være, at jeg skipper. Jeg går ud fra, at jeg kun skipper Neo. Jeg tror ikke, det skipper det næste. Så. Men jeg kan, ja, det kan jeg godt finde ud af. Skal bare lige tage mig sammen. Jeg skipper bare Neo. Jeg har klaret den en gang, det er nok. Det er ikke snyd. Det. Ja, yes. Vi stiller roligt her. Den virker så ikke, knappen. Jo. Nå, okay. Okay, det gør den. Okay, jeg tænker også. Ja, okay. Men, ja, så jeg skal klare den. Okay, skide godt. Perfekt, perfekt, perfekt. Okay, det er så ikke nemt det her. What, man skal jo præcis. Det er nemmere at gøre den her side fra. Jo, det går, det er nemmere. Det er ikke nemt. Det er det altså ikke. Ja, og en mere. Åh, vent. Hey, sneaky, sneaky, sneaky. Ja, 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 ja. Jeg ved ikke, om det er... Åh, shit. Okay. Om det er meningen, men nu gør vi det. Okay, så er den der første try igen. Jeg skal hoppe, og så... Ja. Jeg har simpelthen fået den der bug der med, at der kun er en time tilbage. Så jeg håber ikke, at... Det kan godt være, at nu gør jeg sådan her, fordi... Bare sådan, det ikke... Jeg har klaret det, så tager jeg lige og... Ja, nu har jeg klaret det en gang hver, det er nok. Så viser jeg, at jeg kan godt, men jeg gider ikke ind med, at jeg ikke kan nå at klare banen, fordi jeg nu er den der bog der. Man skal klare det sidste, okay. Det er to sidste, hedder det. Sådan der.
Hvorfor er det så svært, det der? Sådan der. Velkommen til det svære segment. Hvilket kontinent er Madagaskar? Det må være Afrika. Det er jeg ret sikker på. Er det ikke? Nej, det er, altså, det ligger omkring Afrika. Jeg tror ikke, det er en tød. Det må høre til Afrika. Ja, okay. What the fuck is this? Og kan man bait dem også, eller hvad? Kan man det? Næh. What? De er ikke nemme at bait. Det her, det er heller ikke nemt. What the fuck? Ej, det gik altså så godt. Med det med, at de er svære bait, så har han sat dem i samme level som dem, det her, som er monstersvært, for man skal sådan tilbage. Nej, okay, jeg kan godt. Bare tage mig rigtig meget sammen. Okay, så er der trap-tollen også. Okay. Det er langt, når jeg gør det. Nej, jeg vidste, at den kom. Oh my fucking god. Ej, hvor er jeg joking med. Jeg vidste bare ikke, hvornår den ville komme. Oh my fucking god. Ja, den sidste kan godt ske. Det er sgu ikke. Åh, jeg gik det så godt. Jeg vidste, den kom, men jeg vidste ikke, hvad felt den kom på. Ej, det er frustrerende. Oh my god, det var dårligt. Jeg skal lige dø, for jeg har kun 50 HP. Oh my god, det er frustrerende. Og bait. Heldigvis kun træ den der hop, skal jeg sige, og så fucker jeg bare op. Hvordan bliver jeg ramt her? Sådan der. Og så skal jeg dodge noget vej ned selvfølgelig også. Fordi det skal ikke være så nemt det her jo. Hvad er hovedstaden i Australien? Den er lidt svær. Jeg tror, det er Canberra. Sydney, det er den største by. Melbourne. Jeg tror, det er Canberra. Det var det. Impulse, siger jeg. Ja. Og det ligner sådan nogle perfekte impulsgranater, man skal kaste et par stykker i træk. Næsten af folk. Der er mindst med det 3-4 hver gang, så man skal ikke stå og vente så lang tid, så det er altså noget. Men det er sgu ikke nemt det her, hold da op. Op. Jeg skal derop? Nå. Herop, okay. Og derovre. Det tæller jeg som en win det her, gør det ikke? Nej, okay. Tæt på. Sådan der, og I knew it. Ikke flere traps, vel? Nej, huha. Hvor mange bor der i Kina? Okay. Jeg vil til 1,4 eller 1,2. Jeg tror ikke, det er 1. Det er et gæt, det er.
Jeg ved det virkelig ikke. Det er jo rigtigt. Der er ikke nogen forkerte. What? Stå her, og så skal jeg vente. Og så skal jeg... Er det huller de sorte felter, eller... Nej, det er det ikke. Nej, det er det ikke. Okay. What the fuck? Okay. Det er sådan noget voldsomt noget, det her, føler jeg. Kan man nok ikke hoppe på vejen, eller? Jeg glemte, at jeg synes, at de var i. Oh my god. Ej, jeg er dum. Man kan ikke hoppe. Det fandt jeg lige ud af det. Det kan man ikke. What the fuck? Kan jeg se, hvor lang banen er overhovedet? Nej, den er lidt i vejen, den der. Åh, oh, man skal være så præcis ved den der. Det her kan ikke lide det. Altså indtil videre, der synes jeg, at jeg har fået 12 i geografi. Men jeg får, hvad hedder det? Hedder det minus 3, er ikke det, man kan få? Det er det laveste. I det for en folk. Kæft, det går ikke særlig godt, det her. Eller gør det? Nej, det gør det ikke. Oh shit, og skal jeg... Oh my god! What? Og så skal jeg sikkert perfekt time en impuls også, og sådan noget. Ej, oh my god, det er jo crazy. Altså, hvad fanden? Okay, det var bedre det der. I can do this. Nej, det kan... Oh my god. Åh, det er frustrerende det her. Det er... Hvad er det? Hvad er det frustrating? Man skal virkelig være hurtigt til at nå crouch, og så on... Altså, det er helt vildt. Det kan jeg simpelthen ikke. Altså, jeg er nødt til at skære noget fart af det her, for jeg kan nå det. Men så er det med at have nok fart til... Oh my god. Det... Ja, okay. Jeg kan ikke nå at få den skift over på den. Åh shit, den fortsætter. Det er løgn. Jeg klarede den faktisk. Den talte. Oh shit. Den her, det er et bonus level. Det ved jeg ikke. Hvad har den højeste popul... Shanghai. Nej, jeg fik 10 point. Jeg tror ikke, det er New York. Jeg tror, det er Tokyo, så. Ja. Oh shit. Jeg kommer til at hoppe, det skal jeg ikke. Jeg skal bare trykke W. Jeg trykker W. Men jeg skal også... Respawn? Og jeg er ude for death... nej. Ikke sig, at jeg... jeg røg ud for death barrieren. Oh my god. Ja, så inden slutningen af rummet, den... Nej, jeg kan godt sådan her. Okay, jeg er klar. Nu snyder vi lige. Ikke snyd, fordi det er jo Mavet, der fuckede med mig. Det er jo ikke min skyld. Så vi gør lige sådan her. Så vi trykker W. Yeet. Og så lader vi bare ligesom om, at det er det first try. Og vi holder W ind igen. Vi kigger den her vej. What is this? Whee! Kæft en tur vi ud på her, hva? Thanks for playing GG. Vi fandt GG-rummet.
Okay, jeg fik 10 point. Jeg fik et A. Så ender den, okay. Hvor mange rigtige, hvor mange fejl fik I? Lad os sige, nej, hvordan skal man sige det? Fordi man går for mere end en fejl. Hvor mange point havde I? Skriv det. Så hvis I havde mellem 0 og 10, så fik I et A. Det er mig, fordi så går jeg. 20-40, så fik I et B. Og 50-70, så fik I et C. Og mere end 80, så er I tabt. Så det vil sige, at I har fejlet på, nej, for mere end forkert en gang på hver, tror jeg. Var det kun 7 levels? Jeg ved ikke. Men det var i hvert fald det for denne her gang. Ja, men jeg ved, det er egentlig slut, fordi jeg fuckede op. Det er, hvad der sker. Det var sjovt, men også, altså træls, det var virkelig et svært map. Heldigvis var det ikke flere levels, fordi jeg tror, næste level havde været endnu sværere. Og det er jeg glad for, det ikke var. Så tak fordi I så med. Og så glæder jeg mig bare til, at jeg kommer i level 100. Det gør jeg nok snart. Der kommer nok snart en video af mig i et mega flot guldskin. Det glæder jeg mig til. Kan I have det godt? Hej hej.